ægteskab. Jeg er jo lovet foran Gud til døden, jeg skiller. Nå ja, men skal vi så ikke bare slå Grete ihjel? Glimrende idé, Dorte. Vi myrder Grete, og så kan jeg endelig rejse hjem og overtage Gyldegården. Aldrig mere skal jeg høre på hendes ulidelige tunge åndedrag. Ja, lige præcis, Toto. Aldrig mere skal jeg åndedrømme om, at hun står og lurer bag en halmbad. Didi, hun er da alt for fed til at kunne stå og lure bag en halmbad. Ja, Det kommer an på, hvor stor den halmballe er. nej, for hun er så utrolig tør. Grete! Didrik, du kan godt spare dig, for jeg har hørt det hele. Nej. Jo, jeg har. Ved du hvad, en ting er, ens bedste veninde vil slå ind ihjel og stjæle alle ens penge, og også ens ægte mand. Det er i orden med mig. Det er sådan noget, vi piger har sammen. Men at tænke sig, Didrik, at ens egen ægte mand vil kaste en lige i armene på en medicinmand, der hedder Vangavola. Lige et øjeblik. Hvad mener du med den formulering? Kaste dig lige i armene på? Didrik, Ja. da jeg kom ind i hytten, der var han nøgen. Nej. Jo, det var han. Han havde kun dykkermaske på. Og snorkel. Ja, han havde en snorkel, vil jeg sige. Nej. Men han havde den ikke på. På den måde, altså. Grete, jeg fornemmer... Og han var i brunst. Nej. Jeg fornemmer, at du prøver at fortælle mig noget. Ja, det gør jeg, Didrik. Jeg beder dig, gør det nænsomt. Okay, Didrik, jeg siger det så blidt, jeg kan. Det, der skete, Ja. det var... Ja. Han nappede lige den værste spinvæv i skråhugen. Kældtrik, den skurk, den sløkkel, han skulle bare slå dig ihjel. Ja, så han snydt dig. Grete! Vangavola! Ej, Grete, der er du. Jeg må sige, at du er den bedste, den dejligste og den hurtigste malkepige, jeg nogensinde har været sammen med. Skal du have lidt mere medicin, mand? Nej, jeg vil hellere have en appelsinvand. Lige et øjeblik, her humørfyldte medicinmand. Jeg har lige et lille spørgsmål til dem. Ja. Siver, har de egentlig altid boet i Afrika? Ja. Hvorfor er de så hvide i huden? Ja, fordi jeg elsker alt det hvide. Spar mig for deres latterlige børnesanger. Besvar det skæbnesvangre spørgsmål. Hvorfor er de så hvide i huden? Jeg synes at være tydeligt nok. Jeg lider af en pigmentfejl. De lyver! Bambusudskud! Så hold dog din kage, Didrik. Ellers så skal du få med mig at bestille. Den stemme, den næse, den idiot! Grosserer Pikkerup! Ja! Pikkerup! Og stop! Hvor er de erigerende! Bliver de da aldrig trætte af at efterstræbe stakkels Grete og hendes gyldekår? Nej, det kan jeg love dig for, lange stængel. Det gør jeg ikke. Jeg har efterstræbt den kvinde, siden jeg traf hende første gang på Halmtorvet. Ja. Og i dag, der fik jeg hende. Nej! Jo, gratis. Nej! Det kan ikke være sandt! Svar mig, Grete! Svar mig! Og vi skal bede om et svar. Jeg vil godt have lov at spørge publikum. Der er ikke flere livliner. Grete, jeg beder dig, tænk dig om. Du kan stadig nå at fortryde. Nå, Rian. Nå, skønne Grete, Stop. Nej. Grete! Nej, hun er jo helt
Piaf. Du er ikke nogen frø. Er der en læge til stede? Ja. Babu, babu. Dr. Svans! Ja. Vi vil fred her til lands, Dr. Svans, Dr. Svans. Dr. Svans. Hvad laver de her i Afrika? Vil du virkelig gerne vide det? Ja, jeg er på sygebesøg. For der er en sketch, der er gået hen og blevet dårlig. Hvis jeg ikke tager meget fejl, så er det vist den, som jeg også pludselig befinder mig i. Så må ikke det ville være bedst for os alle, hvis jeg sluttede dette dramaturgiske miskmask af med at synge en sang fra de varme lande, hva'? Gå ikke over scenen. Der kommer kunst. Jeg er Dr. Svans, men mit fornavn er Hans. Jeg er kendt overalt som den dygtige doktor. Er du syg? Er du bleg? Nej, så bleg. Skal du ringe til mig? Og så kommer jeg flyvende i min helikopter. Men efter en uge med sygdom og smerte, så dyrker jeg trangen, der bor i mit hjerte. Så bliver Hans til en trans. Dr. Svans, Dr. Svans. Og jeg kører med klatten i G-streng og sort hofteholder. Så bliver Hans til en trans, Dr. Svans, Dr. Svans. Og han kører med klatten i sin G-streng, lige som Eddie Skoller. Jeg er Dr. Svans. Kan I kende min dans? Jeg er klar til skandaler på smudsige steder. Vil du byde mig op? Så hold dog op. Vil du misbruge min krop? Tag nu og stop. Jeg skal vise jer, hvordan man sylter rødbeder. Vi starter forsigtigt, imens vi har tøj på. Lad os gå. Men så skal I få hakkebøffen med løg på og sovs. Vi vil fred her til lands. Det bliver uden Dr. Svans. Vi skal prøve det hele på gulve og bore i bunker. Vi vil fred her til lands. Det bliver uden Dr. Svans. Han vil prøve det hele, men pas på, for han har meget store lunker. Jeg er Dr. Svans. Men det er hårdt at være trans. På det sidste har jeg fået helt nye griller. Når jeg så i et spejl, kunne jeg finde 3 fejl. Det var nosserne og så selvfølgelig min dealer. Så jeg har som læge nu selv reguleret. Åh nej, åh nej. Og alt hvad jeg havde er nu amputeret. Nu er Svans lykkelig. Ja, for nu er jeg en pige. Jeg skal ud og have noget på den, og ja, som jeg ikke har mere. Nu er Svans lykkelig, for nu er han en pige. Så bliver vi også fri for at se på hver gang han onanerer. Aldrig mere.